om at tage fall damage. Au. Jeg har råd i livet. What? Oh shit. Here we go again. A few moments later. Jo. Nøgle. The fuck? Du holdt ikke til højre, Jona. Nej, nøgle. Jona, du holdt ikke til højre. Hold til højre. Hold til højre. Hold til højre. Åh, Hold til højre. Hvad skulle du sige? Nå, jeg siger hold til højre. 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 Ja, hold til højre. Ja, Hold til højre. Jeg har så mange problemer, jeg bliver også nødt til at drikke noget. Det er blevet lunken. Til højre. Fuck, mand. Det var fandme sejt, jeg joiner. Hold til højre. Oh my god. Hold til højre, baby. Hold til Hold venstre. til venstre. Hold til venstre. Ja. Altså. Hold til højre. Hold til Jeg venstre. gider virkelig ikke en hel runde af det her, ikke? Hold til højre. Jeg er meget skuffet. Nej. Okay, William kommer nok gå en helt anden vej for det her. Okay. Er der noget den her vej? Jeg ved ikke, jeg har ikke kigget. Det var meget, der var den her vej. Oh my god. Det var jo close, det der. You bitch ass up i Michael Jackson. Grin altså, fuck it. Hold til højre. Nej, ja. I'm good. Kom, ja, I'm good. Vi ses. Hej. Hold til højre. Ja, okay, jeg dræber også mig selv. Hold til højre. Hvor er Natty? Hvorhen er de? Nej, de gemmer sig i rummet bagved, Jonas. Jeg lader uden ham. Jeg lader uden ham. Yes. Liv. Nej, jeg når det. No! We'll get him next time. Så fast. Jeg ved ikke, hvor de bliver ved at holde til højre. Jeg tror, det er til... Are you serious right now? Dreng. Jeg gik lige ud. Hjælp. Hjælp. Dreng. Dreng. Er det dig? Ja. Gud? Ja, det er Gud. Det tror jeg. Og jeg kommer op. Jeg kommer nu. Asset. Great asset. Jeg tror faktisk, Hvad fuck er det her, jeg venter til? Jakob spreder ballerne. God fucking damn it! Ja, nej, selvfølgelig er det Jonas, der er med. Ikke sådan noget, ikke for det! Baba Booey. Oh my god. Ja. Hvad så? Can I take a McDonald's order? For den fuck? Jeg kan ikke nå øl. Hej William. What the fuck? Altså, der er... Hvor der var fucking foggy. Ja... Øj. Hvad tror du? Du er bare lå. Oh my god! Jeg prøver lige igen. Er vi færdige? Det har vi 100%. Det er kun nye steder nu. Oh god, der er wedding ring herovre. Og... Jeg kan ikke komme ud. Hjælp, jeg kan ikke komme ud. Tryk tab. Okay, escape. No.
Hvad skal du læse? Jeg gider ikke have den. Hvor er den? Jeg tror, den er blind. Ingen kommentar. Ja! Du har... De ligger bolde sammen. Nej. Jeg Hvad er det om? tager tage et Oh my god. Nice try, Nick, med det sagt. Nej! Shotgun, jeg er big chili! Jeg er døde. Bye, bye. Kom så, dreng. Tredje gang er lykkens gang. 4 job, 19 døde. Akranid. Det lyder som 6 position. Jeg kan godt høre jer. Jeg er fair holdning, honestly. Var det godt, at der dræbte dig? Eller Ja. hoppede du ned? Okay, Jeg gik rundt og kaldte ham fed og sagde, at han skulle gå i fitness, og så slog han mig ihjel. You might have trust issues after this. Det har vi i forvejen. Kan jeg vide hvorfor? Jeg er nødt til at fall damage gear, shooter. Jeg har piskeris. Det er helt Nå guys, vi skal være rigtig seriøse, og vi skal logge ind, gutter, logge ind. Nu har I trollet for meget her de sidste par omgange. Oh my god. Fire Okay, jeg skifter væk fra Jon allerede. Okay, ja, det gør også. Skud til ham og sige hej. Vi er allerede loot. Vi er allerede loot. Allerede bedre end de sidste 7 omgange. Hvordan? Oh my... Jeg så ikke noget. Jakob? Der er sikkert ikke noget der vej. Hvad laver I? Jeg vil sige, vi skal gå den anden vej, drenge. Hey, har du set Maze? Han forsvandt lige. Fucking bitch. Ja, ho. Hvor er Mace? Jeg overlever, jeg ved ikke med dig. Nå, jeg vil ikke. Jakob er derinde. Ja, han er død. Er du sikker på, at død? Yep, jeg er stadig der, Shona. Vi har loot den her gang. Jeg tror, jeg kun er en Jeg lille. prøver at drive os og tage loot. Hej, Jona. No way! Hjælp. Klik op ad ladders, vel? Hvorfor mig? Er der nogen, der er klar på at tage hans bottles? Nej, for meget. Men... Går du, Jakob? Nå, Jakob? Jakob? Funny. Hvorfor jeg ikke overrasket, at det var dig? Jeg har ikke gjort noget forkert. Nej, sikkert ikke noget vigtigt. Bruh. Hey, mouse. What? Hvad fuck skete der? What the fuck? Okay, så var det logget ind, er vi? Jo, jeg kan se, hvad der skete. Hallo? Oh my god, det var tæt. Holy shit, det var tæt. Bro, fuck, hvor episk. Bro, det der var bedre end G6. Nej, det er Daniels job at dø af fall damage. Det er for meget arbejde. Jeg gider ikke. Jeg har fundet en sjov måde at dø på til sidst. Jo. Så vand. Okay. Oh my god, vi kunne gør han også noget andet. Jeg er lykkelig. Altid hold til højre, baby.